Jeg er lige hoppet af en-til-en session med en af vores klienter, eller de her folk, vi arbejder med. Og der fik jeg lige lyst til at lave en video. Fordi, endelig har jeg næsten lyst til at sige, så har vedkommende her forstået vigtigheden af det at holde en pause i forhold til at skabe mere og bedre performance. Det er jo sådan, at stress i sig selv er jo ikke det, der er problemet. Det er jo først, eller det kan først blive en udfordring, når at det bliver fraværet af restitution eller optimal recovery. Og her, der må jeg bare sige, at Jeanette og jeg, vi arbejder med det, vi kalder sådan high performer inden for erhvervslivet og inden for den professionelle sportsverden. Og der er rigtig mange sammenligninger i de her to verdener, men der er også en stor forskel, og det er netop fokuset på den optimale restitution. Og det, der er så interessant i det her, og det vi snakker rigtig meget om i vores foredrag, workshop og også nu i vores nye bog, det er jo netop den her hele forståelsen af nervesystemet. Og nervesystemet, det er måske et af de vigtigste systemer, du skal kende og også prioritere. Det er sådan, at vi har kun more or less en biologisk stressrespons i kroppen. Og så er det sådan set lige meget, om vi bliver stresset eller presset af deadlines, noget relationel stress, at vi ikke passer ordentligt på os selv ved søvn, kost, bevægelse, motion osv. osv. Og stressen i sig selv, altså for eksempel hvis jeg skal over og styrketræne lige om lidt, så er det en mild stress, jeg sætter min krop, eller belaster min krop med. Jeg sørger for en optimal restitution, og jeg vokser mig stærkere, jeg skaber hypertrofi, jeg får en større muskelmasse. Men hvis jeg ikke sørger for, at jeg får den optimale restitution, og bare bliver ved med at træne, så er det, at jeg lige pludselig begynder at nedbryde mit muskelvæv, i stedet for at bygge det op. Og det er den her forståelse, vi skal forstå, at vi mennesker, vi kan faktisk håndtere og klare rigtig meget, også i et high performance miljø, eller har jeg lyst til at sige, bare i den her verden, som vi er i lige nu, hvor der er masser af utryghed og det ene og det andet, men vi er nødt til at tage vare på vores nervesystem. Og det gør vi med den optimale restitution, det gør vi selvfølgelig med sund kost, søvn, tilstrækkelig og ikke for meget motion og bevægelse, og så meditation og åndedræt, det er altså bare nogle af de ultimative hack til lige at tune ind med dit nervesystem, men også at sørge for, at den stress og den belastning, du bliver udsat for i løbet af dagen, ikke bliver noget, der får din trend til at gå nedad, men faktisk kan få din trend til at gå opad. Så optimal restitution, vigtigheden af pauser og det at passe på sig selv, det er noget af det vigtigste element i high performance og som sagt i livet i det hele taget.